Hej og velkommen til en kort mindfulness øvelse, der vil give dig ro og klarhed og forhåbentlig hjælpe dig med at undgå et muligt panikanfald. Vi vil anvende cyklisk vejrtrækning. Det er en simpel, men effektiv vejrtrækningsrytme, som jeg vil guide dig igennem. Okay, start med at finde en komfortabel sæde eller liggeposition og luk dine øjne. Placer begge hænder på dit bryst eller på din mave, hvor det føles mest naturligt for dig. Mærk dine hænder løfte sig med din vejrtrækning. Slap af i dit ansigt. Slap af i din kæbe, din nakke og slap af i dine skuldre. Slap af i hele din krop. Jeg vil nu guide dig igennem cyklisk vejrtrækning. Okay, vi starter nu. Indånd roligt gennem næsen og fyld dine lunger til cirka halvvejs. Hold et kort øjeblik her og ånd kraftigt ind gennem næsen. Mærk dine lunger blive fyldt fuldstændig op med luft. Ånd ud langsomt gennem munden og mærk, hvordan luften forlader dine lunger. Efterlign lyden af havet, når du ånder ud gennem munden. Vi gentager dette vejrtrækningsmønster. Indånd roligt halvvejs. Hold kort, indånd kraftigt. Og udånd i en jævn og afslappet rytme. Fortsæt i dit eget tempo. Sørg for, at din udånding er længere end din indånding. Samtidig med, at du fortsætter med den cykliske vejrtrækning, så gentag de her beroligende sætninger inde i dig selv. Jeg er sikker, og jeg er tryg. Jeg er i kontrol af min vejrtrækning og mit sind. Okay, lad os slippe vores fokus. Lad din vejrtrækning fortsætte i sit naturlige leje. Mærk, hvordan din krop føles, og åbn langsomt dine øjne.
Tag et øjeblik til at mærke virkningen af meditation og vær stolt af dig selv for at have taget tid til selvpleje og beroligelse. Denne meditation kan hjælpe med at afbryde et panikanfald og bringe jer tilbage til en mere rolig og afbalanceret tilstand ved at fokusere på din vejrtrækning og ved at gentage beroligende sætninger for dig selv. Husk, at hvis du oplever gentagende eller alvorlige panikanfald, så er det vigtigt at søge professionel hjælp fra en kvalificeret sundhedsperson. Giv dig selv en tak for at gøre dit bedste.